Allerførst velkommen til Thomas Gisselmann her, assistenttræner i Gravevælde UGF, med en lille optakt til kampen på søndag mod Billev. Allerførst Thomas, ny sæson, spændende tiltag. Hvordan ser du ud med truppen? Jamen altså, lige nu synes jeg, at truppen ser fint ud. Vi har en rigtig bred trup, synes jeg. Vi ligger lige nu og opererer med 16, måske endda 17 spillere. Omvendt så har vi selvfølgelig også nogen, der døjer lidt nu med nogle sportsskader, og det vi har faktisk en 4-5 stykker, der går døjer med nogle skader, så det kan godt være noget, som vi bliver ramt af her i opstarten, men det ser vi lige, hvordan det forløber. Okay. Vi har først kamp på søndag mod Vellev. Et hold, vi sidste år havde lidt problem med at gøre noget ved. Vi spillede udgjort i Vellev i den første turneringskamp og taber hjemme i sæsonen. Hvordan ser du os i forhold til Vellev og kampen mod på søndag? Jamen, i den første kamp i Vellev har vi jo faktisk 6 skader også, da vi møder dem første gang sidste år. Den anden kamp, der kan det være, at de bare var bedre end os. Sådan som jeg vurderer det lige nu, er der ingen tvivl om, at kan vi spille det spil, som vi momentvist har vist her i vores 2 træningskampe, så forventer jeg helt klart, at vi slår dem. Det er jeg ikke i tvivl om. Okay. Vi har spillet mod Lemmings C2 i en god kamp, træningskamp derovre, og spiller 2-2. Vi havde i lørdags glæden af Sifter Lindhold, et meget ungt hold, der spillede ekstremt hurtigt, og vi matcher dem. Er bagud 2-0 og kommer op og henter 2-2, som en synes er stærkt. Hvad siger du om de kampe? Jamen, det er faktisk 2 meget forskellige kampe. Man kan sige, at Lemming-kampen er en kamp, hvor jeg synes, vi klart dominerer. Lemming har vel næppe ret meget andet end det, de scorer på, hvor vi nok har spillet til 5 mål måske. Omvendt kan man sige, at SIF-kampen, de løber stærkt. De var i god form. Unge drenge. Fart over feltet. Og der kunne vi se, der skulle vi altså op i et helt, helt andet gear. Det er en helt anden kamp mod Lemming. Der var sgu knald på. Jeg synes, vi står distancen rigtig godt. Vi holder dem meget væk fra fadet egentlig. Kommer bagud 2-0. Og så synes jeg selv og roligt, vi får arbejdet altså op i det tempo og matcher dem ret godt fysisk. Og vil nok sige, det sidste kvarter, der mener jeg faktisk, det er os, der overmatcher SIF. Og måske endda, vi har rent faktisk spillet til at kan lave 2 mål inden for de sidste 10 minutter og vinde 4-2. Så jeg synes, det har været 2 vidt forskellige kampe, men specielt SIF-kampen, synes jeg, var en fremragende kamp. Ja, det kan jeg godt være enig med dig. Hvis man sådan lige skal skide lidt fremad, uden at kigge turneringen færdig, hvordan forventer du så, at vi griber det an her fra starten af? Der er Thomas. Jamen altså, vi har trænet, og det er jo selv i Thomas Bælums fortjeneste med at spille hurtigere og flytte bolden hurtigere. Og det synes jeg, at vi har vist i de første 2 træningskampe, at det er vi i stand til. Jeg synes rigtig allerede nu, at vi har rykket os på de 3 uger, vi egentlig har lavet det. Så min forventning, den er helt klokkeklar. Altså jeg mener, at vi med det her potentiale, vi har, med de 16-17 mennesker, der er i førsteholdstruppen nu, der mener jeg helt klart, at vi skal blande os i top 3. Det er slet ikke tvivl om. Nej. Fint. Thomas, tak fordi du gav at deltage. Det er altid en fornøjelse. Selv tak. Ja, så står vi her med Andreas Dyrbær, en af førsteholdsspillerne, som igennem et tid har døjet med en ankelskade. Og Andreas, hvordan går det med skaden? Jamen, det går sådan lidt stille og roligt. Altså, jeg begyndte at løbe lidt på den igen, og føler så småt, at der er ved at være gang i foden igen. Og den skal selvfølgelig behandles ordentligt og tage det stille og roligt med den. Og så nu må vi se, hvordan det går her i løbet af ugen, om jeg kan være klar til på lørdag, hvilket jeg stærkt håber på, jeg kan. Så. Ja. Men ellers så går det udmærket med den. Vi spiller søndag jo, som sagt, og ja, det ved du godt, den er rykket. Men det glæder mig at høre, at du er i fremgang og er med på søndag. Vi skal spille mod Vellev, ja, i den første kamp. Vi har spillet på gode træningskampe mod blandt andet Lemming og mod SIF, hvor det er gået rigtig stærkt. Ja. Hvor vi bliver en godt matchet. Hvordan føler du, holdet står lige nu i forhold til på lørdag? Jamen jeg føler, ja, søndag som sagt. Søndag, ja. Jeg føler jo, at vi spiller hurtigt spil, vi spiller godt spil, og sådan som vi spiller nu, så bør vi slå det Vellev hold, som vi mødte i foråret. Og vi virker stærkt rustet. Folk virker klar, ja, til kampen og til turneringsstart. Så det ser jeg frem til.
Jeg glæder mig altid til turneringskampens første kamp. Så jeg kan mærke, at nogle af gutterne derude, de glæder sig også. Det er dig, jeg hører, I er klar. Tip på kampen. Hvad? Et tip på kampen. Jamen en 2-0 til os. Super. Andreas, tak fordi du deltager. Det var slet. Vi ses. Det var i hvert fald. God kamp.